Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Lige nu er det fredag den 29. december, og klokken er 8:18 om morgenen. Og jeg snakker lige lidt langsomt, fordi Philip stadig ligger og sover. Jeg sidder og er ved at gøre mig lidt klar, fordi jeg skal mødes med Katrine her klokken 10:30, hvor vi skal ind og spise morgenmad på grød, og så skal vi også bare lave en masse andre hyggelige ting i løbet af dagen, blandt andet ud og bytte nogle gaver og finde nytårsoutfit og sådan lidt af hver. Jeg fik den her bronzer fra Make Up Mecca i min julekalender, og den synes jeg faktisk er ret god. Ej, det regner også bare mega meget igen i dag. Det har det gjort så meget her på det seneste, og det var så demotiverende. Jeg håber, at I har haft en mega dejlig juleaften sammen med jeres familier, eller hvem end I holder jul med. Det er forresten altid den her foundation, jeg bruger. Det er fra MAC, og den hedder Studio Fix Powder Plus Foundation. Det er i sådan en pudderform. Så har jeg bevæget mig ud i regnen. Ej, det er heldigvis ikke så slemt mere. Men jeg er på vej op til bussen nu her. Klokken vil være 10:15. Så vil jeg egentlig bare tage ind mod Vesterbro og mødes med Katrine på grød. Og jeg glæder mig, for jeg er meget sulten. Jeg tror måske, jeg spørger, der er en lille sol, der er ved at komme frem. Det regner stadig lidt, men jeg føler, at jeg kan se det gennem skyerne. Det kunne være så dejligt. Så er jeg netop lige stået af bussen, og jeg er faktisk lige foran grød, og nu venter jeg bare på Katrine, kommer. Hun er her lige her om 2 minutter, cirka. Det er spændende at sætte noget plads, det håber jeg godt nok, der er. Det er ikke fordi, det er sådan kæmpe stort, men ellers må vi bare lige sidde og vente lidt. Det går nok også. Nu er det så kommet lidt frem. Mm-hmm. Nu har vi spist på grød, og vi har lige taget bussen hjem til Katrine, hvor vi nu har taget Katrines bil og er på vej i Rødovre Center. Og derude der skal vi bytte et par gaver, vi skal kigge efter noget nytårstøj og købe et par gaver og sådan lidt af hvert. Ja. Så det bliver hyggeligt. Vi synes faktisk ikke helt, at det der morgenmad på grød var... Nej, så vi skal have noget mere. ...var helt godt i dag. For det første har de sat priserne op. Er vi ikke glade for? Det er man jo aldrig særlig glad for. Og så var der bare en masse mærkelige stykker af sådan noget underligt noget i vores mad. Vi fik sådan en æble kanel chia special hed den. Mm. Og der var en masse lange underlige stykker af sådan noget æble. Noget vi måtte pille ud og lægge på en serviet. Ja. Det var bare ikke særlig lækkert. Det var bare ikke så godt, som det plejer. Så vil vi faktisk hellere på Wulf & Konsulting. Ja, det er vores favorit brunch sted. Lige ligge på håndører mere, ikke? Jo. Solen er seriøst kommet frem. Det er skønt. Vi er inde i ugen lige nu, og jeg har fundet 2 kandidater til nytårskjoler. En blå glimmersag og en sort satin kjole. Det er nok mest den sorte satin kjole, jeg vil komme til at få brug for igen. Men lad os prøve det. Det er så flot med det her i baggrunden. Nej. For det første, Nej, den er meget lårkort. Hvad størrelse var det? Nå, okay. Du ligner lidt et dem der. Nej, men du ligner lidt en der skal til det der jøddag. Jøddag. Ja, det rigtigt. Det bliver et no-go. Ja. Ser det ikke lidt mærkeligt ud? Nej, jeg synes faktisk det er flot. Jeg synes, jeg føler lidt jeg skal til gala. Jamen, den er der meget. Det synes jeg ikke. Måske ja, det ved jeg ikke. Det ville jeg lige skulle fikse, men jeg synes, den er flot. Den er vanvittigt flot på dig. Synes du? Ja. Nå, tak. Ej, jeg ved ikke helt, hvad jeg synes. Den kan du også bruge en anden gang, jo. Ja, det kan jeg. Men jeg vil bare lige have noget andet. Jo, helt sikkert. Den er så flot. Den synes jeg godt, du kunne købe. Det ved jeg ikke. Du skal tage den der glimmernet derude og komme over. Jamen, det overvejede jeg også lidt, der var nu. Ja. Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes. Jeg kan ikke helt finde ud af det. Det er et plus, at jeg føler, at vi kunne bruge den igen på et andet tidspunkt. Plus, den koster kun 200 kroner. Men jeg ved ikke, om jeg føler mig lidt for fin. Jeg prøver lige at finde nogle sko. For lige at se, hvor smukke de her. Og jeg har fundet dem her. De er meget flotte. Mm. Man vipper i dem. Godt. Så er vi færdige i Rødovre Center. Der er alt for mange mennesker. Vi kan ikke overskue mere. Nej, kan vi. Det går ikke.
Så min fars fødselsgave, den tror jeg, jeg køber online måske. Og min mor og lillebrors gave, tror jeg, køber online. Ja. Ej, den der, det er en dårlig pakke. Har han set, du kommer? Nej, det tror jeg ikke. Han har overhovedet ikke kigget. Nej. Ej. Jeg er mega sulten, så jeg skal have noget mad om lidt. Og noget at drikke. Det kunne også være lækkert. Ja, så kører du. Der er sgu trafik herude i dag. Det er helt vildt. Og nu kommer hun også. Ej. Uden at kigge. Ja. Mennesker i dag. Hvordan var det også, hun kørte? Hun kunne da bare blive holdende foran mig. Det er fordi folk bare så gerne vil hjem. Hej, ja, det er velkommen til. Hvad kan jeg gøre dig? Jeg skal bede om en mellemvarm kakao med flødeskum. Og to små pomfrit. Tasty cheese. Og en tasty cheese. Og fire nuggets. Ja, med så. Ja. Jeg glæder mig til at æde det her mad. Mm. Jeg er pissehammerende sulten. Så har vi fået lækker mad. Og jeg bliver også lidt misundelig på kakaoen. Mm. Jeg må vel godt få et lille tår. Ja, ja. Mm. Jamen, det er lige det, man kunne spise. Mm. Mm. Ej. McDonald's pomfritter er min yndlings. Ja. I hele verden. Og nu kører vi til Jysk. Mm. Og pikker lidt. Brug nogle flere penge. Jeg vil gerne finde noget sengetøj. Wow. Så er vi på Vestegnen. Det er vi faktisk. Nå jo, siden sidst, det kan du høre det sige. Siden sidst har jeg fået at vide, hvornår jeg skal til eksamen og bliver uddannet. Det er den 16. januar kl. 10.45 til 11.45. Og den dag skal jeg til priktest. Til priktest simpelthen. Ja. 16. januar kl. 11.45. Nej, 10.45. Der skal I krydse jeres fingre for mig. Og for min priktest, og for Katrines priktest, åbenbart. Det bliver rigtig godt. Så kan jeg langt om længe sætte en uddannelse på CV'et. Ja. Det kommer til at klæde mit CV rigtig godt. Nej, man behøver jo ikke en uddannelse. Det skal nej. Det er slet ikke det. Det er bare mig personligt, der rigtig gerne vil tage en uddannelse. Intet pres på jer, der ikke har fundet en uddannelse endnu, eller ikke vil tage en uddannelse. Det skal I nok finde en dag. Ja, jeg har selv droppet ud af en uddannelse før. Det var ikke lige noget for mig. Det fortryder jeg lidt nu, fordi den ville jeg faktisk hellere have haft. Ej, jeg brændte tungen rigtig meget. Er det meget hot? Mm, jeg kommer hudafskrabning på tungen. Ej, øv. Jeg smager den lige. Mm. Jeg vil nemlig også gerne brænde tungen. Ja, så gør du det. Det kommer du til. Meget varmt. Ja, meget. Meget, meget. Ja. Mm. Mm, perfekt. Ja. Ej, hvor den god. Mm. Altså, jeg har hår på hovedet, hvis I ikke kan se. Nej, for det er også en lille. Så er vi i Jysk, og jeg kan ikke beslutte mig for, hvilket sengesæt jeg skal købe. Enten er der det her. Det er sygt blødt, men jeg er ikke sådan helt 100 på farven. Ellers er der det her, der er virkelig, virkelig cute, synes jeg. Med sådan nogle hvide frynser nærmest. Men selvbruner og hvidt sengetøj. Det går ikke så godt hånd i hånd. Det går ikke godt. Nej, det gør det ikke. Men på den anden side, jeg har aldrig haft hvidt sengetøj før. Mm. Så hvordan ved jeg, at det ikke går godt? Nu er jeg kommet frem til noget. Jeg køber de her to pyntepuder og et sengetæppe og to sengesæt. Det blev ikke nogen af dem, jeg viste, fordi at, jeg følte ikke for nogen af dem. Så fandt jeg et andet ret godt kunne lide, som havde sådan noget hotel-vibe. Og så hedder det Julie. Sengesættet hedder Julie, så jeg var sådan, det må være et tegn. Jeg kan ikke finde ud af at tage beslutninger generelt, og heller ikke med det her. Når det hedder Julie, så er jeg nødt til det simpelthen. Godt. Hygger du? Ja. Nå, nu er jeg altså kommet hjem, og jeg sidder her nu et mindre sammenbrud og en lur senere. Jeg var ikke helt tilfreds, da jeg kom hjem, fordi Philip ikke kunne lide de ting, jeg havde købt til soveværelset. Så det var jeg ret irriteret over, men en lur har lige hjulpet lidt på humøret. Nej, trætheden. Og nu vil jeg lige vise jer, hvad det er, jeg har bestilt. Det ligger nemlig i den her kasse. Ej, hold da op, hvor den står. What? Jeg har bestilt en fotobog, som åbenbart er kæmpe. Det havde jeg ikke forventet, men hvis I har set mine julegaveønsker, så har jeg ønsket mig den her, og fik den desværre ikke. Så den 25. december om morgenen var det første, jeg gjorde, at bestille den her, fordi jeg ville bare virkelig gerne have den. Og til den har jeg også bestilt en guldtus og noget dobbeltklæbende tape til ens billeder. Men jeg havde godt nok ikke lige forventet, at den var så stor her. Så den skal vi lige have åbnet, og så har jeg nemlig alle de her billeder, jeg har fået fremkaldt fra vores to forrige ferier. Og så har jeg netop i går været nede med mit engangskamera for at få fremkaldt de resterende billeder, jeg havde på et andet kamera.
Så dem tror jeg, jeg får tilbage enten i morgen eller den 2. januar ish. Så okay, hvordan ser den ud indeni? Nu bliver jeg da helt nervøs. Nå, ej, what the fuck? Ej. Det synes jeg faktisk er lidt underligt. Så indeni ser den bare sådan her ud. Det er da for mærkeligt. Det er jo slet ikke sejt. Vi har en masse billeder fra, da vi var på Sekyntos. Nogle er selvfølgelig bedre end andre. Og så har vi også nogle billeder fra, da vi var på Rhodos med Philips familie. Nu er jeg lige ved at være færdig med de billeder, jeg havde i forvejen. Jeg tror, det har taget mig 2 timer. Og jeg kan lige vise jer et lille overview af det bagefter. Og se det her søde billede af mig og min svigerinde. Philips tvilling. Og så glæder jeg mig bare virkelig, virkelig meget til at modtage de andre billeder, som jeg er i gang med at få fremkaldt. Det er både fra mig og min mors tur til London, som jeg gav hende i 50 års fødselsdagsgave, som vi var på i april i år. Og så er det generelt bare sådan sommerminder. Og så er det også fra mig og Philips ferie til Mallorca, som vi var på her i august. Og den tur, den vloggede jeg faktisk. Og jeg kunne godt lidt overveje at kigge den igennem og se, om jeg kunne poste den, hvis der var nogen, der var interesseret i at se den. Fordi jeg synes faktisk selv, den er blevet ret hyggelig. Og ja, tænkte egentlig bare sådan lidt, hvorfor ikke. Jeg ved bare ikke, om det er lidt random at poste den sådan et halvt år efter. Er du blevet gladere for det der senge? Noget, jeg har købt. Ej, det her det bliver også sidste vlog fra 2023. Så jeg vil bare lige ønske jer alle sammen et rigtig godt nytår. Jeg håber, I kommer virkelig godt ind i det nye år og passer på jer selv. Okay, nå, nu har jeg lavet det færdigt med det, jeg har for nu. Okay, så vi starter her, og så har jeg købt sådan en guldtus, jeg kunne skrive med. Og så har jeg skrevet, hvad vores hotel hed og hvad byen hed, så vi altid kan se tilbage på det. Og her, Cameo Island. Og for vores bådtur, hvor der var den sødeste havskildpadde, der hele tiden kom op og sagde hej, den var så nuttet. Og Shipwreck Beach. Her og her. Og så den hyggeligste restaurant, vi var på, som hed Olé Olé. Og en virkelig hyggelig aften på stranden. Og så bare lige et fint billede. Og så var det vores tur til Rhodos med Philips familie. Der boede vi på det, der hedder Barbie Hotel Apartments. Og så var vi i den gamle bydel. Meget mørke billeder. Og så her der havde vi en bådtur til Lindos. Og så mig og Sara. Og et flot billede fra stranden. Og det var faktisk de billeder, jeg havde. Så nu glæder jeg mig bare til at hente resten, når de er klar. Philip har lige sagt, at det er den smukkeste kjole, han har sådan set til 200 kroner. Så det må vel betyde, at det er en keeper. Jeg vil også sige, at den er virkelig, virkelig fin. Men jeg tror ikke, jeg var kommet frem til, at jeg synes, den var fin, hvis ikke de der piger havde sagt det. Det var virkelig, virkelig sødt. Ja, jeg tror faktisk, jeg er rigtig, rigtig glad for mit køb. Og så med nogle rigtig flotte smykker til og en flot makeup og en god selvbruner. Så bliver det ikke bedre for 200 kroner. Nu tror jeg, at jeg vil gå ud og lave mig noget risengrød til aftensmad. Jeg har købt den her risengrød i Netto fra et mærke, der hedder Nemt. Og vi smagte det lige i går, og det smagte faktisk virkelig godt. Imens kan jeg lige vise, hvad jeg har købt i dag. I julegave, der havde jeg fået den her Clinique Scrub til kroppen, men det var den til ansigtet, jeg havde ønsket mig. Så den fik jeg byttet i dag til den her, og det var helt perfekt. Og det samme med den her concealer, den havde jeg fået i foundation, og det var concealeren, jeg ønskede mig. Så det var også perfekt, at jeg kunne gå ud og bytte den. Og det vil så at sige, at der var 120 kroner til over, som jeg bare fik på et Matas gavekort. Så det er mega lækkert, så vil jeg lige gå og overveje, hvad jeg skal bruge det på. Og så selvfølgelig kjolen her. Og alt det fra Jysk, som vi jo blev lidt uvenner over. Men jeg har lagt det på scenen. Og det ser rigtig flot ud. Så var det klar på 3 minutter. Jeg tænker egentlig bare at afslutte vloggen her, fordi at nu skal vi bare ind og hygge med at se serie og slappe af. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har set med i den her video. Det er jeg mega, mega glad for. Og så vil jeg bare ønske jer et mega dejligt og lykkebringende nytår, og så håber jeg, at vi ses igen i det nye år. Hej!